til rundvisning på SGMD. Så herinde der er vores skolebygning 2, og det her er Fix 2 op, og så lige nu, hvor de laver noget lækkert mad. Hvis nu vil du gå ind i CK. Så det her, det er så CK. Det her, hvor alle mad bliver lavet til frokost og aftensmad. Så nu går vi i systuen, hvor det er den, der har mod og design deroppe. Det er systuen. Og det her mod og design plejer at være. Hvis nu viser jeg e-sport, hvor de nok har simulator. Så har vi Mads. Goddag. Og det her er en e-sport holder til. Herover hvor e-sport holder sidder, og så har vi Alex her, som sidder og spiller e-sport. Spiller CS. Yes. Så nu går vi i musik, som ligger herovre på e-sport. Okay, så vi har noget her på skolen, der hedder bollepause, og det er alle elever glæder sig til. Det er en pause, hvor vi får de bedste boller, som vi vil se godt. Det er så der, hvor vi har bollepause. Og med kollegaer. Så nu vil jeg vise hallen. Yes. Har vi hallen. Der kan vi have spillet badminton, som I kan se. Det her vi har idræt. Ja. Det er så vi har vist, hvor der er klar, hvor vi har hængekøjer. Det her er klarplan. Vi har vores hængekøjer heroppe med noget stole-tingværk eller noget. Noget stole også derovre. Og klokken. Ej. Så her har vi fitness, som der også altid bliver brugt på filmedicinsen. Fitness, der har vi den her dejlige stripperstang, som alle bruger. Og vi har masser af dejlige maskiner og fitnessmiljøer. Så vil jeg vise jer vores blå stole, som vi har her. Det er der alle de fleste sidder, når de har fået fri. Og så vil jeg vise jer et af vores værelser. Det var dejligt! Forståeligt. Så hernede har vi undergangen. Det er altså pigegangen. Og heroppe har vi overgangen, som er drengegangen. Og det er sådan her, der så kan se ud på overgangen. Okay, og så herinde har vi kontoret, vi har her, og kontoret her. Det her, hvor Karina, vores, hvad hedder sådan en? Sekretæren sidder. Og herinde har vi sådan, hvor lærerne lige sidder og holder pause og sådan noget. Nu er vi tilbage til start. Vi håber, vi ser jer, for I også har set.